præsenterer, FDF Salgsmotor præsenterer Harry Prutter og de støvede koste. Og min koste flyver selvfølgelig ind i slagpoplen. Og nu er den gået i stykker. Jeg stjæler den kost. Det var ikke... Nu stjæler jeg den. Slagpoplen. Den flyver selvfølgelig ind i slagpoplen. Det er noget, der sker tit. Kom bare. Cut. Min kost, min kost, min kost, min kost, min kost. Det er jo min kost. Det er jo ikke rigtigt. Det er jo min kost. Det er jo min kost. Det er din kost, Harry. Tak. Det er jo Nimbus 2021. Ha, ha, ha. Så kan du bare lære det. Nu opfører jeg ordentligt, ikke? Kan I så op? Hvad? Det var Nimbus 2021. Vi skulle da vende for helvede. Jeg slader til... Nej, det var... Ja, lige siden. Jeg slader til min far. Han kommer efter dig. Jeg laver det. Jeg skal gå bag dig. Ja, hvad du bare. Hvad? Får du lige på ja. Hvad? Din mor. Hvorfor lægger til din far? Jeg må lige nå på mig, de store næs. Jeg mangler voks. Ja, du kan da købe noget. Okay. Det er Dunder, der filmer. Jeg skal have voks. Nej, det er overdrevet. Hvad med hav? Ja. Hvad? Sig de grønne ar. Stop den, vi skal lige se den. Dunder siger farvel herfra.